Skru lidt ned. Hey YouTube, og her, nu vil vi spille lidt Let's Play. Vi er allerede gået i gang med den. Så, vi går i gang nu. Gå ind på sauce. Og der er musik til. Det er så vist vores. Skru ned for det. Jeg laver en YouTube. Hey YouTube. Sådan der. Hey YouTube. En lille farm. En stor en. Ja, eller stor farm. Får, som man altid lige kan få ud af. Klip ud af. Eller få. Hej YouTube, Og her er der en lille udgang ud. Ja, mig og Sofus, som, ja, jeg er Det er stadig ikke helt færdigt her. Og jeg ved ikke, hvad han skal hedde, eller... Nej, jeg skal fandme også af. Ja, Nej, jeg laver lige det her. vi optager 2 film på samme tid. Så han sidder med en anden og spiller. I kan lige se her. Jeg ved ikke, hvordan man zoomer. Nej, det kan du ikke. Hvorfor lader det? Så man kan komme op. Okay. Det er smart jo. Nå, men vi kan gå hen til ham, eller vi kan sidde her. Så, ja. Det ved jeg ikke, men I kan stadig se den. Der er lidt Der er her. ikke så meget. Jeg har bygget for det meste af huset. Meget af det meste. Ja. Og jeg bruger ikke cheater eller noget. Jeg går lige hen til ham. Jeg bruger ikke cheater eller noget. Du kan selv prøv selv at skrive skråstreg game mode 1. Du kan se det dernede. Så står der no. You do not have permissions to use this command. Ja, så det betyder, at vi ikke kan cheat. Og prøv at se den her hule, jeg selv har lavet under jorden. Vis den lige, Sofus. Se. Er den ikke sej? Og på at kigge over ved træranden. Ja, de behøver ikke at se det der. Nå, det gør. Nej, YouTube behøver ikke at se det der. Nå, se. Der er konge. Der er kommet. En lille sugarcane farm. Græsker. Og her er mit sovehold, ser du. Angel. Sov lige. Diamond. Totalt sej senge. Og jeg tror lige, jeg vil stoppe den her. Jeg sletter den. Enchant room. Jeg laver lige, hvor jeg sidder. Og her skal der være et badeværelse, men vi kan ikke lige få nogle slimeballs indtil videre, så det er lidt svært. Og her der er lidt lækker kage. Det er mig, Alex. Jeg har stadig mit hår. Og Diamond. Og Husk at Lille like. farm. Husk at like. Mine. Hvis I kan lide mine videoer, jeg næsten lige har lavet. Vi har lige fået vores YouTube-videoer. Og jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige. Jeg har sagt alle de ting, jeg kan. Og Sofus, han sidder lige nu og spiller. Hvis I kan se ham derude. Det kan jeg ikke vise. Nå, men jeg sidder i min seng lige nu, så Jeg går ud og hugger træ. okay. Husk at søge på Jockey Gamer. Og please comment, eller like. Abonner, like, alt muligt. subscribe. Ja. Alt det. Og måske en af mine venner, de får snart en new. En bror. Ja, Nej, server hedder det. Ja, en server. Så hvis I vil like, eller hvis I vil join den, vil det være rigtig rart. Sådan, Men I skal jo selvfølgelig ikke bare... I skal selvfølgelig ikke bare sige, at man får noget diamond og sådan noget. Eller smadre den, eller... Ja, sådan noget.
Så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal sige. Andet at jeg elsker YouTube. Så jeg vil næsten lige have noget. Det er faktisk rigtig dejligt at have lavet en YouTube-bruger, som jeg kan sidde og lave videoer med sådan, sammen med jer og alt det der. Og jeg er hans bro. Ja, han er min bror. Ej, jeg siger den til. Ligner ikke noget, så jeg godt nok. Det gør jeg. Nå, hvad hedder det? Jeg har stadig den på. Jeg så lidt dyb ud der. Jeg er rigtig tyk. Jeg tog noget med min mor. Slikchart. Han spiller Minecraft. Vi elsker Minecraft, hvis I hvis I også spiller Minecraft, så vær sød. Vær sød og... Jeg ved ikke, hvad I skal være sød til. Hey, I kan også skrive til os på YouTube. Ja, skriv på til videoerne. Til videoerne, hvad vi kan lave for jer og sådan noget. Altså sådan... Og når vi får 100 subscribe eller abonnetter, så laver vi en dans for jer faktisk. Sådan en rigtig så abonner, sub, ja, sig til jeres venner. Ja. Men hej, jeg elsker YouTube. Ses på det. Den skal ud, ikke? Abonnetter, sagde du. Abonnetter. Du ved godt, vi stadigvæk optager. I know it. Hey, en YouTube-video, vi skulle tage ud. Stop lige. Stop her. Hvorfor? Vi slukker Nå, ses YouTube. Ja, det er der.